Tilgængelighed er et ofte glemt emne, når det kommer til kommunalpolitik. Tilgængelighed har en stor vigtighed for en lang række medborgere i vores samfund. Tilgængelighed kan fx være, at man kan benytte elevatoren i det lokale indkøbscenter, at man kan benytte elevatoren hos lægen, eller at man kan benytte det digitale nummersystem på rådhuset. Mange butikker arrangerer også ofte deres udstillinger på gågaden, så de er til gene for ledelinjer og folk med synshandicap, eller at folk med kørestol eller med gangbesvær har svært ved at komme ind i butikkerne. Mange af disse emner er oversete emner, og det har med tilgængelighed at gøre. Kommunens hjemmeside skal være tilgængelig for både synshandicappede og ældre. På det nye rådhus er der så godt som ingen ledelinjer at finde, samtidig med, at det digitale nummersystem ikke er tilgængeligt for kørestolsbrugere. Det er i min optik ikke i orden, da der her er tale om nybyggeri. Jeg ønsker at sætte tilgængelighed på dagsordenen. Stem personligt til kommunalvalget den 19. november. Dansk Handicaporganisation og Ældresagen bliver ofte ikke hørt, når det kommer til tilgængelighed. Den nye gågade er der blevet lagt glatte brosten. Ledelinjerne er ikke tilstrækkelige på grund af brosten, der gør ledelinjen ubrugelig i forhold til den ujævnhed, som belægningen giver. Der er anlagt et nyt springvand i gågaden, der ofte gør brostenene endnu mere glat, end de er i forvejen. Jeg mener ikke, at det er tilrådeligt fra kommunens side af, og jeg ønsker, at vi får sat fokus på tilgængeligheden. Stem personligt til kommunalvalget den 19. november på Kim Lund Laursen, nummer 4 på liste O.